tusind ånd i den. Hvordan føles det? Det føles godt. På tide. Ja, præcis. Har det været lang vente? Ja, det har det. Helt vildt. Rygterne spredes i Randers, så det var sgu dejligt endelig at kunne offentliggøre det. Har det været svært at holde hemmeligt? Ja, det har det. Det har det. Det har det. Ja. Hvordan har jeg bare benæk. Præcis. Benæk og lyv. Altså, så stor en by er Randers heller ikke. Så det har fandme været svært. Og når man bliver lidt stiv, så er det også svært at holde hemmeligt. Men jeg har været god til det. Og hvordan tror I så, det bliver nu her? Nu er det jo en helt ny verden, der åbner sig, kan man sige. Med medier og folk, der kommer til at stoppe jer på gaden. Sådan. Har I forberedt jer på, hvordan det bliver? Overhovedet ikke. Nej, det har jeg ikke. Jeg har aldrig prøvet sådan noget her før, så det bliver rigtig spændende. Det samme her. Så jeg har aldrig prøvet noget lignende, så det bliver helt nyt. Helt nyt. Men I frygter det ikke? I er bare klar på det? Præcis. Vi er klar på det, yes. Ja. Jeg er i hvert fald, er du? Ja, jeg er fuldstændig klar. Jeg frygter det overhovedet ikke. Vi er klar. Yes. Vi er klar. Frygter I noget ind på skærmen så? Ja. Ja, lidt. Nogle body tequilas. Og noget nøgenbadning, så ja. Det skal nok blive sjovt. Så vi helst ikke ville have haft skulle været på tv. Nej, det er sgu meget sjovt, men frygter lidt, hvordan ens familie tager det, ikke? Men udover det, så bliver det sgu meget hyggeligt. Nej, jeg har sgu ikke noget filter. Jeg synes bare, det bliver sjovt at se. Vi glæder os. Kan I have en dejlig aften. I lige måde. Tak.